Ja, jeg prøver at bakke. That's crazy. Ja, den må han godt lade være med at trykke af op i hovedet på mig. Ja. Han er på TikTok, kom der. De er krasse, dem der. Skal jeg spurgte, hvad den hedder. Se, han kører wheelie nu. Han kan alt muligt crazy på den der. Nu kan få et grønt lys. Yeah! Du slår, jeg knækker nakken af. Så du det? Så du det? De vinkede til os. Den var over i bilen. Ja. Nani? Hvad? Giver du en liter? Men giver en liter? Ja. Vil du have en liter? Jeg har 2. Du har flere penge end jeg har, tror jeg. Jeg har 490 kroner. Ja. Men jeg skal have en klub for øjnene. Du vil give mig spørgsmål. Hvad? Du giver en liter. Hvad? Du giver en liter. Ja, du må også få en liter. Du må også få 2 liter. Jeg tror kun, jeg har råd til 5, men ja. Det ved jeg ikke. Hov. Ej, hvor det irriterende, den skal gøre det der. Skider jeg på. Har du slukket? Den optager sgu da. Hvorfor kan ikke se skærmen? Svinder ude i stranden. Kolde brokker så smuttet over de opheder, når de står stille. Over opheder.